Okay. Jeg vil introducere til min nye kanal, som hedder Epic Gufgren. Det er en kanal, hvor jeg laver alle mulige fucking retarderede ting, som jeg ikke lige ved hvad er endnu, men det er lige meget. For lige nu snakker med Bæren, går alt godt. Ja. Det lagger stadig. Hvis han nogensinde siger noget med, at han har en god kanal, eller jeg skal subscribe til hans kanal, eller et eller andet svar. Nej, det er lort. Det er hele lort. Og ja, der er fucking kølet. Okay, det må nok. Jeg aner ikke, hvad jeg ellers vil lave i fremtiden, så det er lige meget. Nu vil jeg bare rende rundt og lave et muligt lort, i stedet for at sidde og snakke om. Lyde som en eller anden fucking gay. Jeg hader Slender. Du er altså virkelig gay at høre på, så det var det ikke. Bjørn, kan man ikke løbe i Slender? Nej. Det kan man sgu da! Lol, det er fucking løgn! Har du aldrig nogensinde fundet ud af, at man kunne løbe? Det har jeg først lige fundet ud af nu. Øj, retard. Hold lige kæft. Det er det. Det kan jeg ikke. Det er fucking løgn, og det lægger helvede til. Hvorfor har Ronaldo slettet sit status? Den er så god. Det kommer til at gå fucking meget galt. Jeg hader virkelig Slender. Lige når der kommer de der bankelyd fra hjertet, så skider jeg virkelig i bukserne. Fuck, jeg hader det lort. Hvorfor laver jeg overhovedet sådan noget her? Det er fucking bøsset. Det er lige meget. Halleluja. Oh shit, der var sgu da et træ der. Fuck, jeg fik et chok. Der er et hus herovre. Og jeg kan se papir, jeg kan se fucking papirbæren. Nej, det kan jeg ikke. Det er sgu ikke papir. Der er papir. Nej. Fuck ja. Nej. Page 1. Nej. 8. Nej. Det er, der kommer det syge lyd nu. Ej, jeg får normalt ikke chok. Nej. Han sidder og græder. Han kommer nok ikke til at græde. Da det var, du recordede det lige før, det er fandme glad for det. Recordede ordentligt. Det er ikke min skyld, du sidder og græder. Nej, det lægger ikke så meget mere ved, det kan jeg virkelig ikke lide. Der er en fucking bil der. Drejer rundt. Bjørn! Ja? Gjort alt muligt lort, gik ud af spillet, skal jeg sikkert ikke komme ind på det igen? Nej! Jeg kan ikke komme ind på det igen! No! Stop! Det er fucking løgn! Det er fucking løgn! No. Det er synd. Bjørn, det er fucking løgn! Desværre ikke. Du er den lort, om jeg skulle aktivere noget tastaturs fucking shit. Det er fucking løgn. Nej. Skyd mig dog bare. Okay, det vil jeg så gøre. Fuck mit liv, jeg kan gå rundt. Det kan jeg ikke gøre lige nu. Nu crasher den fuldstændig. Hvad sker der?